Og I skal lige se det her sommerfort, jeg har. Det her det er sådan indgangen, og så kan man lige åbne den her. Og så tager man den her. Bum. Og så tager man den her. Der er sgu også bål derude. Jeg ved ikke lige, om de brænder mennesker eller. Der. Sådan der. Så er den sådan lukket. Så skal vi også lige sørge for, at de ikke lige finder på at åbne. Kan man lige gøre sådan her. Ja, og så skal der lige en lås mere på. Den er rimelig stor nu egentlig. Bum. Og så der. Med den. Så tjekker man lige. Gå ned, måske ned, og så lige låser der også. Og så kan man så lige lukke her igen. Der. Og så skulle man være sådan i ly på natten med sådan et gitter. Det skulle meget godt. Det kan bare komme an så.